Kender du denne situation? Eller denne? Gør din datter også alt for at undgå at få børstet hår? Samme filtret hår, og børsten passer ikke til den lille piges hånd? Det er ikke et problem længere, for en girly brush fra Michel Mercier er alt en pige kan drømme om. Små pigehænder kan endda holde børsten selv. Din datter vil aldrig have andre børster. Nu er det ikke længere en kamp at børste de lange lokker. Hårbørstning er en leg med Detangling Girly Brush. Girly Brush fås til fint, normalt og tykt hår, og gør håret lettere at redde ud.